Siden 2004 har Forum for Mænds Sundhed arbejdet for at forbedre mænds sundhed og trivsel. På det område er uligheden mellem kønnene nemlig til at tage at føle på. Lige her har mændene i Danmark ikke bukserne på. Og hvis kvinder burde stoppe med at arbejde resten af året for at opnå lige løn, ja, så burde mænd måske pakke kufferten og flytte i kollektiv ind til nytår for at opnå ligestilling, hvad angår sociale fællesskaber. Ifølge Forum for Mænds Sundhed har hver 5. mand sjældent eller aldrig nogen at tale fortroligt med. Det svarer til ca. 140.000 mænd på landsplan. Halvdelen af disse mænd er enlige. Den foruroligende statistik fik i 2019 regeringen til at afsætte en pulje på 35 millioner til nye initiativer til at hjælpe særligt ældre mænd ud af ensomhed. En af dem, der har taget et initiativ for mændenes sociale liv, er sognepræst Benjamin Würtz Rasmussen, som hver den sidste torsdag i måneden inviterer til mandegruppe i det lokale beboerhus. Altså, min tanke med det er det der med, at kvinder er skide gode til at få snakket om en masse ting, hvor mænd i langt højere grad går med ting selv. Så det er det, der ligesom er hele pointen i det. Og så sidder vi rundt i en rundkreds og snakker om et eller andet eksistentielt emne. Men Benjamin, hvad er det så med de her mænd? Hvorfor er det så sværere at få snakket om de ting? Er det noget i vores DNA? Eller er det bare noget, vi har fortalt hinanden så mange gange, at vi tror, det er en naturlov, at mænd ikke kan snakke sammen? Jeg sidder til så mange dåbssamtaler, hvor jeg prøver på at få begge to til at være her. Og så sidder manden altså bare og siger, Og kvinden, hun snakker, og ja, vi tænkte jo, vi oplevede, og det ene og det andet og tredje. Nogle gange skal kvinder måske også holde deres kæft og give plads til, at der er et rum, hvor der ikke bliver sagt, hvor der bliver sagt nogle vigtige ting. Men hvad så med ensomheden? Hvad skal der til for, at det kan forandre sig? Flytter det noget at holde mandegruppe sidste torsdag i måneden? Man kommer jo ikke i en mandegruppe, fordi man ved, at man har et problem og føler sig ensom. Det skaber alligevel rum for noget for de mænd, som er der. Altså, at selvom de er både bevidste og har meninger og ikke bange for at sige dem, så gør det noget for dem at være et fællesskab, hvor der kun er mænd. Ifølge en artikel om mænds ensomhed i Kristeligt Dagblad, vil mænd hellere samles om noget fælles tredje, end bare samles om at kigge hinanden i øjnene og dele stort og småt. Og sådan, mænd er jo sådan generelt handlingsorienteret. Det er jo problemet i mange ægteskaber, at når der er en kone eller et parforhold generelt, at en kvinde, der kommer og siger, jeg er så ulykkelig, fordi et eller andet. Og mandens reaktion, 9 ud af 10 gange, det er jo at sige, eller at tænke, nej, der er et problem, hvordan løser det? Og så føler kvinden sig slet ikke hørt, fordi hun har brug for bare at sidde og snakke om, at hvor det svært og dødt. Men det er ikke sådan, fordi at jeg som ham der herlige Svend sådan går og har sådan en stor behov for at udbasunere min sårbarhed og sådan noget. Benjamin er nok ikke den eneste mand, der vil sige, at der ikke nødvendigvis er et behov for at udbasunere sine følelser, for nu at blive den terminologi. Men hænger det sammen at konstatere et ikke-behov, mens ensomheden samtidig raser hos de danske mænd? Jeg snakker med nogle kvinder, som så har sagt til deres mænd, at tag at komme til det her, det vil være noget for dig, det kunne du da godt, det er godt af. Og så siger han, det skal jeg bare ikke, og mandegruppe, det ligner sådan noget, det er sådan noget, vi sidder i rundkreds og holder i hånd, det gider jeg ikke. Så på den måde, så tænker vi over ligesom at få, at det ikke skal være, ikke udstråle sådan noget, sidde i rundkreds med lille blik på hovedet og sådan noget. En kæmpe menstruation. Ja, hvordan var det? Det er sådan underligt, fordi at når man ligger ned, så er det jo som om, at det først kommer ud i det, at man rejser sig op. Ja. Og det er bare vigtigt at fortælle om det. Og finde et fællesskab, hvor det er okay, hvor man ikke skal klemme banderne sammen og bare mande sig op. Uanset om man tror på, at mænd og kvinder har samme potentiale for at skabe sociale fællesskaber, eller man tror på, at vi i vores køn har forskellige behov for at tale sammen og gøre det på forskellige måder, ja, så kan mange nok trods alt blive enige om,
at for at modvirke mændenes ensomhed, er det vist en god idé faktisk at mødes, og at ture dele lidt ud af sig selv. Om det så er på en fisketur, eller i et band som det fælles tredje, eller det blot er over kaffen i intens øjenkontakt, så tyder det på, at vi har et køn, der fortsat må øve sig.